Hej 8. B. På fredag der skal I lave en screencast video af forløbet, vi har haft om formler. Lige til at starte med vil jeg vise, hvor I kan finde det henne. I går ind på SkoleTube her, og så er der et program, der hedder Screencast, eller et program, der hedder Screencastify. Der trykker I på, og så skulle der gerne være en guide i, hvordan man eventuelt downloader det, eller hvordan man åbner programmet, og hvordan man bruger det. Men det kan vi selvfølgelig godt huske fra husdagen af. I opgaven, der skal I arbejde 2 og 2 sammen med jeres matematikmakker, som I har i matematik. Og I skal lave 2 videoer. I den første video skal I vise, hvordan man bruger Excel, og hvordan man bruger GeoGebra. Og det kan være relevante ting for jer, og noget af det, I lært på husdagen, og noget, som I formentlig vil bruge fremover. Det vil sige, at I skal så vise, hvad I kan i de her 2 programmer. Den anden video skal handle om formler. Og der vil vi gerne have, at I fortæller, hvad formler det er, hvor man bruger formler henne, og så komme med et eksempel på en opgave med formler, som laves i Excel eller GeoGebra. Det kan være eksempler fra bogen af, som I har lavet, eller supplerende opgaver. Disse 2 videoer skal gerne lægges ind på jeres kanal ind på SkoleTube, som blev oprettet til husdagen af Anne. Det er altså det, vi skal lave sammen på fredag, og vi skal selvfølgelig nok tage en opsamling, inden at vi starter. Vi ses!